billeder nu? Lad os have video nu. Ja, det kunne jeg se. Det gav et ordentligt skuld. Åh, for helvede, det er delen lige med en flot fisk. Den der, den vejer der 3 kilo. Ja, det gør den. Det gør den. Den er jo kæmpe fed. Der faldt 2 kilo. Ej, den vejer over 3 kilo, den der.